Madagaskar. Placering. Madagaskar er en republik og østat beliggende 400 kilometer fra Afrikas østkyst. Regnskoven i Madagaskar befinder sig på de lavtliggende områder. Klimadata. Klimaet er tropisk, da det er påvirket af sydpassaten. Madagaskar har ikke som sådan nogen årstider, da de både har varm sommer og vinter. Madagaskar er placeret på den sydlige halvkugle, forholdsvis tæt på ækvator. Grundet øens placering har de ret stabile temperaturer, da de ligger så tæt på ITK-zonen og ækvator. Når vi har sommer i Danmark, har ITK-zonen rykket sig længere op mod nord, og derfor falder Madagaskars grader en smule. ITK-zonen rykker ned indtil vintersolhverv i marts. Så rykker den op igen. ITK-zonen når aldrig polerne, hvilket er grunden til, at polerne er kolde. Madagaskars regnskov. Madagaskar er dækket af regnskov på østsiden. Den østlige del af Madagaskar er meget regnfuld, mens resten har et større tropisk klima. Regnskoven ligger i tropeområdet og modtager derfor meget sollys, det vil sige, at det modtager meget energi. Regnskovene i Madagaskar hedder Astanianas regnskove, og de består af 6 nationalparker. Alle parkerne ligger på østsiden af øen og har et samlet areal på 479.661 hektar. Udvikling. Siden menneskenes ankomst til Madagaskar for 2000 år siden er 90% af skovdækket forsvundet. Regnskovens mindskning skyldes klimaændringerne, herunder temperaturstigningerne og mindre nedbør. Regnskoven er med til at optage og lagre CO2. Temperaturstigninger. Alt efter hvor meget CO2 vi udleder, vil vi have en temperaturstigning. Nederst er udfaldet af det allerlaveste CO2-udslip. I dette tilfælde vil temperaturen stige med omkring en halv til en hel grad. Øverst viser billederne, hvordan temperaturen vil stige i værste fald. Billedet længst mod venstre repræsenterer år 2046 til 65, og i dette tidsspænd vil temperaturen stige 2 grader. Billedet til højre repræsenterer 2081 til 2100, og her vil temperaturen stige 4 grader. Nedbørsændringer. På billedet ses nedbørens ændringer fra 1951 til 2010. I det østlige Madagaskar, hvor regnskoven er placeret, er nedbøren blevet mindsket med omkring 50 mm i tidsperioden. I det centrale Madagaskar er nedbørsmængden derimod steget med 5 til 10 mm.